God morgon. Vi ska få en nya spår fram. Ja. Hvad er side? Side 10 og side 11. Okay. Silje, skal vi ikke med det her arbejde sammen? Måske. Skal vi læse sammen, Silje? Ja. Hvorfor er Lille gået ud? Det var fordi, at Lille hun spurgte Silje, om de ville læse sammen, og så sagde hun måske, og så spurgte jeg hende, og så sagde hun ja, og så blev Lille ked af, at jeg smuttede ud. Hvad kan I gøre? Vi kan gå ud og sige undskyld og prøve at få hende med ind i klassen igen. Undskyld, vil du med ind i klassen igen? Ja, det vil jeg gerne. Kom. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor vi alle sammen ikke bare kunne arbejde sammen i stedet for. Men det kan vi da også godt gøre næste gang. Ja, det gør vi bare næste gang. Nu skal jeg spise. Okay. Vi skal gå hen og sige undskyld til hende. Ja, det tror jeg også. Skal vi gøre det? Jo. Lili, Lili! Ja. Vi vil gerne sige undskyld. Det gør ikke noget. Men jeg vil alligevel gerne lege til fat med jer. Jeg er lige... det er fordi... jeg er lige glad, at vi leger, når det er sådan, vi er. Okay. Men skal vi ikke spørge, om vi leger sammen hos mig i dag? Det kan vi da godt. Yeah, so tell me, girl, if every time we touch, you get this kind of rush. Baby, say yeah, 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 yeah. If you don't wanna take it slow, you just wanna take it slow. Baby, say yeah, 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 yeah. Og så siger vi, ja, mange tak, ja.
Thank you.